Dag, dag alle sammen. Dag, dag alle sammen. Kom så op på stikkerne. Kom så op på stikkerne. Lindebjergskolen er en landsbyskole med 366 dejlige elever. Skolen ligger i Gundsølille, nord for Roskilde. Som landsbyskole er skolen en vigtig del af lokalsamfundet, ligesom lokalsamfundet er en vigtig del af skolen. Vi samarbejder med det lokale bibliotek, og vi samarbejder med Lystfiskerforeningen, som blandt andet kan hjælpe os, når vi skal lave naturteknikforsøg ved Maglemose Å. Vi samarbejder med Gundsølille Gymnastik og Idrætsforening, som blandt andet hjælper os ved vores idrætsdage. Det giver eleverne mulighed for at få skydning, parkour, tennis, fodbold, håndbold og en masse andre gode idrætsgrene. Når børnene starter her i SFO Lindebjerg den 2. maj, kalder vi dem for Bob. Når de starter her, er vores primære opgave at socialisere. Det gør vi igennem vores morgensamling, hvor vi leger navneleg, og vi synger, og vi leger sangleg. Derudover går vi i hallen, og bag ved hallen leger vi også på den store græs. Vi har også nogle opgaver indenfor for at lære dem lidt mere skolerelateret at sidde på deres plads og lave maling og tegning. Lindebjergskolen er klimaskole. Vi er mange, der taler om klimaet og gerne vil gøre noget ved klimaet. Her på skolen, der gør vi noget ved det. Vi har foreløbig fået solceller op, fordi vi har en idé om, at vi gerne vil være CO2-neutrale. De dækker 62% af vores energiforbrug. Vi vil gerne gøre noget med regnvand, aflede regnvand på egen grund. Så her over cykelstativet har vi grønt tag. Vi har fået regnbed til at samle vand op. Vi samler vand op fra 1100 kvadratmeter tag. Vi har vandet render ned i, hvor der er pumper på, og børnene kan lege med vandet, når det regner. Vandet løber ned i en model af Roskilde Fjord, så man kan se, hvor det er klogt at bo, når det regner, og hvis vandstanden stiger, og hvor det ikke er særlig klogt at bo. Når vi i børnehaveklassen arbejder med bogstaver og tal, så bruger vi børnenes sanser. Det gør vi, fordi at vi ved, at børn de lærer på mange forskellige måder. Lige nu der er børnene rundt omkring på skolen for at finde bogstaver. Og så kommer de her tilbage, får et ark med nogle billeder, og så skal de sætte bogstaver og billeder sammen. For eksempel har de fundet et i, og så skal de finde et billede af en is. På den her måde, der får børnene også rørt sig rigtig meget. Og det er noget, vi lægger stor vægt på, da vi jo også er en idrætsskole. Når eleverne starter i børnehaveklassen på Lindebjergskolen, så arbejder lærerne og pædagogerne i team sammen. Det gør vi, fordi at hvis man samarbejder mellem alle de voksne om eleverne, så forøger det elevernes udbytte af undervisningen. Samtidig giver teamsamarbejdet en god fleksibilitet, så man kan lave om på skemaerne, fordi vi ønsker at flytte fokus fra, hvad man skal lave i timerne, til hvad der er, eleverne skal lære. Roskilde Kommune har besluttet, at frem til 2015 skal inkludere 97% af alle børn i folkeskolen. Målet med inklusion er, at børn med særlige forudsætninger skal være en del af den almindelige folkeskolen, i stedet for at den er parallelt sammen. Vi arbejder med de personlige relationerne, det vil sige på den faglige, men også på den personlige niveau. Børnene, som de trives godt, de lærer også bedre. SFO Lindebjergskolen er en SFO, hvor vi har fokus på den enkelte barns trivsel. Derfor forsøger vi at skabe de bedste rammer for læring ved at bruge idræt, lege og bevægelse som en udviklende proces. Vi arbejder med aldersrelateret træning. Det betyder, at vi har fokus på det enkelte barns trivsel og udvikling i forbindelse med træningen. Da vi samtidig arbejder med sund kost og er en aktiv del af klimaskolen, vægter vi meget højt, at det enkelte barn får viden og bevidsthed omkring sin egen trivsel og udvikling. SFO'en blev DGI-certificeret i 2013, og det betyder så, at vi har fokus på idræt, leg og bevægelse. Vi ved på SFO'en, at der er en eller anden form for sammenhæng mellem læring og fysisk bevægelse. Og i praksis betyder det, at vi hver dag har en voksenstyret aktivitet, som vi tilbyder børnene, både inde og ude. Det er et spil, man kan danse, og man kan også styrketræne, og det er meget godt for kroppen. Ja, og man kan se, hvor god man er. Tæt samarbejde med undervisningsdelen arbejder på at skabe de bedste rammer for at udvikle det enkelte barns sociale relationer. Det er vores klare mål, at vi i samarbejde med jer skaber de bedste rammer for læring og udvikling af jeres barn.